Ja, vi prøver at læse videre i den her tekst, og den her gang, så kunne jeg godt tænke mig, hvis I prøver selvfølgelig at være ops på, hvad der sker i udtalen, men måske også prøve at begynde at have lidt bevidsthed om indholdssiden her. Sidste gang, der havde vi en sådan lidt mystisk situation med de her drenge i, hvad jeg formoder er Kongo, i hvert fald det land, hvor forfatteren kommer fra, det afrikanske land, og han skriver altså så på fransk. Og så fik vi at vide, at jamen, de havde den her lidt maskinelle tilgang til verden. De bor på en eller anden form for værelse, hvor de overnatter sådan sammen. Og nu er de hen i skolen, og ingen ved, hvad der skal ske, men det er en eller anden meget stor dag, de har foran sig, måske sådan en eksamensdag eller sådan noget. Og vi har ordet eksamen i titlen, så det fortæller os i hvert fald, at der vil komme til at være noget i den stil. Okay. Jeg kan holde øje med glosserne ude i siden, og ellers så prøver jeg at læse teksten op, og så hvis der er noget, hvor jeg tænker, at det her det bør I være ekstra ops på, for at kunne forstå helheden, så skal jeg nok sige det. Après 3 heures de cours vient la pause. C'est à ce moment qu'on découvre les affinités des uns avec les autres. Affinité står der som lighed, discover, ikke også noget, man opdager, og det er på det øjeblik, man opdager ligheder mellem den ene og den anden. Chaque groupe a son idée concernant l'examen de la journée. Og chaque, det er hver, så hver enkelt gruppe har sin egen idé i forhold til den dags eksamen. Les plus vieux sont plus réservés, comme s'ils connaissaient ou se doutent du contenu de celui-ci. Her har vi de ældste, de er de mest reserverede, de er de mest sådan, tager forbehold for, hvad der kommer til at ske. Komme, altså som om de kendte, og eller sådan tvivler på, så en gang her, aner, det kan også betyde sådan, at de har en anelse om, hvad indholdet er, contenu, indhold, om den her dag, eksamensdag. Tous ont l'air décidé de garder ce qu'ils savent pour eux. Så alle holder, hvad de ved for sig selv. Il n'est pas question de dévoiler quoi que ce soit à un autre groupe. Det der quoi que ce soit, eller quoi que ce soit, som står her, ikke også? Det er sådan, hvad det skulle være, ikke også? Lige meget hvad, ikke også? Så de har ikke lyst til at dévoiler, afsløre, hvad det nu skulle være for en anden gruppe. Så de vil alligevel lige have forrang, hvis man skulle vide noget i sin egen deling, eller hvad man kan sige. Næste afsnit. Après un quart d'heure de pause, le cours reprend. Så genoptager timen efter et kvarters pause. La deuxième partie est différente de la première. Den anden del er forskellig fra den første. Le professeur raconte une histoire. Tous les élèves sont comme envoûtés. Altså læreren fortæller en historie, og alle eleverne er sådan helt fortryllede, sådan forheksede. Personne ne, og når der er et ne i sammensætningen som personne, betyder det ingen. Personne ne veut en prendre une miette. Non, perdre une miette. Den tager lige for at sige et andet ord. Der står perdre, miste eller misse. Personne ne veut en perdre une miette, si bien que celui qui a envie d'aller se soulager ne le peut de peur de manquer un élément clé de l'histoire. Så der er ingen, der vil perdre og miste une miette, som er en brødkrumme, ikke? Også selv en lille smule. Lige så meget, som man har lyst til at se en gang forrette sin nødsaft, så er der ingen, der tør at gå ud og gå på toilet, fordi hvad nu, hvis man mangler noget, en super essentiel del, element clé, et nøgleelement, ordet clé, kende det som nøgle, ikke også? Et nøgleelement, ligesom et nøgleord, ikke også? Man vil ikke miste noget vigtigt i forhold til det, som det her det skal handle om. Ingen ved stadig, hvad der skal foregå. Il en aurait peut-être besoin lors de l'examen. Så hvis man altså gik ud på toilettet, så ville man måske have brug for det, man så ikke lige fik hørt.
Og det vil jo være ærgerligt. Lors de, i løbet af den her, eller når tiden kom til den her eksamen. Une fois l'histoire achevée, så når den her historie er blevet afsluttet, le professeur demande aux élèves de se préparer. Beder læreren eleverne om at forberede sig, car l'examen va commencer. For eksamen vil begynde. Mais quel type de préparation? Se demande Kisengui. Hvad er det for en type forberedelse? Serait-ce un examen physique suivi d'un écrit? Juste de l'écrit? Nul ne sait. Vil det være en fysisk, hvad vil man kalde det på dansk? En eksamen, der har nogle aktiviteter, man udfører fysisk. Suivi d'un écrit, fuldt af en skriftlig en. Kun skriftlig. Ingen ved det. Nul, ingen, nul. Ikke også? Quoi qu'il en soit. Ligegyldigt hvad det skal være. Aucun élève ne semble détendu. Ingen elev virker afslappet. Même les plus âgés sont devenus anxieux, et ce sentiment s'est répercuté sur les plus jeunes. Så selv de mest âgés, de ældste af eleverne, er blevet angste, og denne sentiment, følelse, har ligesom bredt sig, répercuté på de yngste af eleverne. Le professeur revient, så læreren kommer tilbage, aidé d'un collègue avec une grosse malle qu'il pose au milieu de la salle. Han kommer tilbage med den her store kuffertmalle, som han stiller pose i midten, au milieu, det kender I fra billedet, ordforrådet, ikke også, af salen. Il demande alors à tous les élèves de se mettre en file indienne dans le couloir. Så beder han, han beder alle de her elever om at se mettre, stille sig i sådan en gåsegang, en række, en række file indienne, det hedder en indiansk linje, ude i le couloir i gangen. Je vais vous appeler un par un. Jeg vil kalde jer en efter en. Une fois que vous allez entendre votre nom, og en gang, når I hører jeres navn, altså når I hører jeres navn, vil man sige på dansk, vous allez vous présenter dans la salle, så skal I præsentere jer, altså komme ind i rummet, salen. Monsieur Munduku va vous remettre votre précieux. Så vil herr Munduku give jer jeres, jeres kostbarhed, står der ude i glosen, så det kan man jo godt kalde det, ikke også, jeres kostbarhed. Den er sådan lidt mærkelig, hvad er det for en kostbarhed? Une fois entre vos mains, vous allez attendre de l'autre côté du couloir. Så når, altså egentlig en gang, den er imellem jeres hænder, eller i jeres hænder, så det vil være bedre på dansk at sige, når den så er i hænderne på jer, så vil I attendre, vente de l'autre côté du couloir, over på den anden side af denne her gang, couloir, qu'on vienne vous chercher, så man kan komme og hente jer, altså indtil vi kommer og henter jer, underforstået. Je ne veux surtout pas entendre un bruit. Jeg vil især ikke høre en lyd, noget støj. Celui qui ouvre la bouche, den som åbner munden, la bouche, ne serait-ce que pour bâiller, va être recalé. Den, der åbner munden, altså om det så bare er for at gabe, vil dumpe. Ikke også vil blive dumpet. Allez en rang. Så kom, stå på række. Ikke også? Eller altså egentlig gå på række. Tous les élèves s'exécutent. Alle eleverne udfører ordren. Les 5 premiers élèves sont appelés. De første 5 elever bliver kaldt. Ils rentrent dans la salle pour récupérer leur dit précieux. Så de går ind i salen for at modtage, se en gang om den står, egentlig for at få foragt deres sagt kostbarhed, altså det som man kalder en kostbarhed, så han afslører stadig ikke, hvad det er for noget, en kostbarhed, der taler om den her precious ting. Et rejoigne
l'autre côté de la salle. Og ligesom joiner den anden ende af salen, stiller sig hen i den anden ende af salen. Kisangui fait partie du second groupe d'élèves appelés. Så Kisangui udgør del af den anden gruppe af elever, der bliver kaldt. Il rentre donc dans la salle. Han går altså ind i salen, og donc det altså, se présente devant Monsieur Munduku, så præsenterer sig foran ham her Munduku, qui lui remet alors son précieux, som ham giver altså som så giver ham sin kostbarhed. Den her precious ting. Une fois qu'il l'a dans ses mains, der er lige en gentagelse fra før, ikke også? Når han har den i sine hænder, eller en gang han har den i sine hænder, il commence à trembler, begynder han at tremble, begynder han at ryste, à peine le temps de prendre conscience de ce qu'il a entre les mains. Knap nok tid af pinden, ikke også? Knap nok og tid at tage i bevidsthed, altså egentlig at fatte, hvad han har mellem hænderne. Il entend une voix puissante lui dire. Hører han en stemme, en magtfuld stemme, puissante, eller en kraftfuld stemme, sige til ham: Va rejoindre tes camarades à l'autre côté. Gå over og join dine kammerater, eller stiller ved dine kammerater i den anden side. Il s'exécute. Han udfører det, altså udfører ordren. Jeg skal bare lige se. Og så tror jeg faktisk, at vi vil stoppe, fordi så kommer der en sidste del, som vi læser af en gang mere.